Hej Blokken! Trine, hun er også med her. Vi ved faktisk ikke, hvor vi skal hen lige nu, når det er. Vi skal hen til Bro nu, og så skal vi på ferie, men han har ikke sagt, hvilken destination vi skal hen til. Så vi skal over og hente ham i Rødovre nu, og så tager vi videre mod Kastrup Lufthavn. Og vi glæder os meget. Ja, vi glæder os rigtig meget. Især til at være sammen med Elina og Kevin. Ja, men jeg filmer videre, når vi kommer hen til den unge mand og den unge dame. Så vi ses. Okay. Flytter lige der, så vi også kan se Lina. Hun er ikke så stor. Hej Mie, kan du sige hej til vloggen? Hej vloggen. De plejer jo at være vilde med dig, når du står og laver mad. Og Kevin, han har været så sød at tage os med sydpå. Og vil du fortælle os, hvor vi skal hen, Kevin? Jeg ved det ikke nu. Du ved det ikke nu? Ja, det er hemmeligt. Det er vi rigtig glade for, at Kevin er med at tage os med på ferie. Tak for det, Kevin. Og det er tørt. Det er tørt, det der. Jeg vil godt se dit ansigtsudtryk, når jeg siger det. Har du lavet en god sang, der hedder Glad? Og du ser også smørret ud, Mathias. Virkelig, du ser smørret ud. Tak, Kevin. Jeg fik sådan en udstruk der. Jeg har oplevet med. Jeg vidste, du ville med. Så skulle jeg se min hud, hvor smørret den var. Det er Kevin. Ja, selvfølgelig. Ja. Ja, selvfølgelig. Vil du give nogle gode råd til alle piger, der er derude? Hvordan man kan være så... Hvad er det, du har der på det her smil? Hvide tænder. Hvad er det for noget lækkert, du har fået der? Så sidder vi her og venter på vores fly. Og det er allerede en time forsinket. Jeg kan ikke se vores fly ude på landingsbanen. Og Kevin vil ikke fortælle mig, hvor vi skal hen. Så nu bliver det rigtig spændende. Og hvis I også kan se herover, jeg kender Wuling, og jeg har faktisk lige rejst med det, da jeg var i Lorent de Mar. Og der er det spanske flag. Så vi skal til Spanien. Og hvorhen i Spanien? Hvilken by hedder? Barcelona. Barcelona! Puta! Barça! Puta Catalunya! Så er vi ankommet til Barcelona Lufthavn. Og jeg har selvfølgelig taget Trines taske, som den gentleman jeg er. Og nu skal vi finde et sted, så Lille Per og Kevin kan komme ind og ryge. De kommer dernede. Og de andre synes, det var sjovt at grine af mig, fordi jeg ikke prøvede mig om at flyve. Og der var en af stewardesserne, der røg direkte ind i et sæde, fordi der var så meget turbulens. Nu skal vi se det lækre hotel, som Kevin han har sørget for. Glæder vi os rigtig meget til at se. Nu stopper jeg turbulensen. Det er en gøjler. Det er en gøjler af Guds nåde. Det er lidt underligt at være tilbage i Barcelona Lufthavn, når man lige har været her for 2 dage siden. Og nu er det her sammen. Kæv og tjeksene. Hvor fanden blev de af? De derovre. Det her hotel, det er vanvittigt. Det er fandme flot. Hun på første klasse, jeg siger, hvis du rejser med Kevin. Så har vi fået vores værelse, og det er rigtig pænt, det er sådan rigtig hyggeligt, og det er dejligt stort, og fint bad. Det kan vi godt lide. Det er morgen, vi er stået op, nu vil vi tage ind til byen nu og hygge med Elina og Kevin. Det er ikke så godt vejr udenfor, så man kan ikke rigtig være i pool og sådan noget så meget lige nu. Det skal vi. Men vi tænker, at vi vil tage ind til byen. Der er sikkert alt muligt sjovt derinde og få noget at spise og sådan noget, så vi tager det her ind. Det der, det er en ægte personkæv. Fuck, hun er god til at sidde stille. Det er ikke ægte. Det lover jeg dig. Giv hende 2 euro. Så lægger du den ned i, så hun kan høre det. Træk for det meget knap, nu. Det har jeg gjort. Er det med, hvad for det? Hvor ser jeg det så fuck Nej, Trine! Trine! Og Trine! Det er for mærkeligt. Der er endnu en gøjler. Hvilken myndig til Sæsborg til? Nej, det kunne være ej. Hvilken myndig? Der er endnu en. De er vanvittige, de kostymer, de har hernede. Sådan der. Nu skal der ting. Det er ægte, det der. Han vil sgu ikke have taget video, ham der. De
De er jo helt væk, dem der. De er ægte, dem her. Der sidder de måske en hel dag. 8-10 timer. Shit. Nu skal I spise en reje. Du tager dig ligesom en. Nej, jeg tager dig med den. Ja. Nej, det er to lige der lige bare. Prøv lige at sætte den her op i. Skal jeg sætte den lige op i kameraet? Okay. Bare lige så man kan se den. Kan I se det her? Næsten levende. Hvad er det, du? Ned med det. Så er det godt. De der, der er jo ikke klar. Kom nu. 1, 2, 3. Er de gode? Og Elina, hun får noget brød eller pizza. Smag nu, Elina. Mathias, han er helt vild. Skal vi se det her ovenpå, Mathias? Ej, det er dumt. I nogle lande, der er sådan en rej her, den der kartøsse. Ja. Ej, det er klart. Kan du ikke bare spise det? Ja, det er faktisk ikke fejl. Det er Kevin. Ja, det er Kevin. Kevin har lavet den sang, der hedder Baby, jeg vil med dig syd på. Da du kom, var du glad, nu du sur. Åh, det var bare ikke rigtig god. Bare så prøv lige at lave den her. Nu skal jeg lige. Okay. Hvad siger du? Det ligner dig. Det her stunt er udført af professionelle, så ikke gør det derhjemme. Det her, det er 27. etage. Jeg har sgu sørget helt godt for, Kevin. Så vi skulle på kærestetur her, eller mig og Trine er kærester. Ruppa! Se den her view. Godt arbejde! Ej, det er selvfølgelig ikke snydt for mig, men mig og mit smukke ansigt. Tak fordi I har set med på den her video. Husk at like, subscribe, du er alle de rigtige ting. GG Army. Ses derude, venner. Hej hej. Og husk, GG er ikke et ord, det er en følelse.